Ja, det har jeg også. Nej, så misser jeg. Tak. Jamen, jeg misser mit old. Jeg skal nok counter for teamet. Okay. Okay. Ja. Godt nok. Simon got the kills. Ej, Simon, jeg skal have den flot lot. Oj. Nej, det gør jeg sgu ikke. Take it easy. Jeg har en plusscore. Jeg har en 6-1. Jeg har over halvdelen af vores teams kills. Hvor jeg også late game jo. Her kan man forvente. Ja. Yeah. Så en lille smule. Lille bitte smule. Simon, du har fandme købt vores, skal jeg se det. Skal man få en sikre side igen? Smut. Så køb en sidestone i stedet for, Simon. Og det der koster fandme penge. Ja, fint nok. Nå, ja, du fik jo konge. Fuck, jeg kunne godt have haft den ret der. Og hvem? Ja. Fuck. Nej. Sådan. Nej, det går nok. Og en plusscore nu. Jeg tager det ikke så. Jeg går fandme over i Infinity. Skal nok skade. Så. Og så den stadig efter. Simon, vi skader os meget mere end vi gør. Vi har ikke brug for gangs. Glem. Men det er bare de der skills der de kommer med. Simon, har du ikke old eller hvad? Ej, her Simon. Giv ham det der så faktisk finish. Det var nu. Nej, det er Godwell Tower.
Det er bare min ispil lige så kold som is. Ja, for jeg er fandme kold. Jeg er iskold. Ja, og vi har lige blevet gænget der. Nå, hvordan går det med et helvede til? Top af helvede til. Og jeg vil sige, det her det er ikke en farming tutorial. Det er det i hvert fald ikke. For det går nemlig helvede til. Okay, Simon går over i LCS nu. Nå, må jeg godt få det kælder eller hvad? Ses. Exit og så lige under R. Ja. Du trykker bare. Du trykker på navnet, så trykker du okay. Ja, jeg dør. Hvad fuck, hun skader en. Hvad kunne jeg have gjort? Nå. Ja, men Riven, hun er jo fandme fedt, mand. En 5-2, mand. Op i røven med det. Det skal de fandme ikke komme til der. Hvorfor går han der? Kom, gå for helvede, gå! Ja, du er død, Simon. Det gjorde jeg sgu da også. Fuck, hvor dejligt. Jeg kan godt lide min spor. Jeg har old, hun er iskold. Jeg tager hende. Iskold shabab. Den er koldere. Yeah. Jeg skal lige hjem og købe min Infinity.